Det gode er, at den er smuk fra alle sider. Det er derfor, jeg er ret vild med Jørgen Bækmarks møbler. Og så kan jeg godt lide de tanker, der ligger bag, at den er produceret af FSC-certificeret træ fra europæiske skove. Den er faktisk blevet lidt af en klassiker. Og så er den også rigtig rar at sidde i.